velkommen til dig, Jonas. Og velkommen til dig, Christine, og ikke mindst alle vores dejlige lyttere. Ja, velkommen til alle sammen. I er nu tunet ind på Løbeakademiets podcast, hvor det jo selvfølgelig skal handle om løb. Så lad os da bare springe ud i dagens afsnit. I dag skal vi snakke lidt om en masse ord, løbere går og bruger, og som måske nok ikke alle lige forstår. Vi har nok valgt at se lidt på det her som en løbeordbog. Og jeg har fundet 50 ting, vi skal igennem. Mm-hmm. Det er en del, eller det vil sige, vi må lige se, hvor langt vi når. Men skal vi ikke bare springe ud i det første term eller ord, som løbere bruger? Nogle af dem giver sig selv heri. Mm. Nogle er nemmere, og nogle er knap så lige til. Og det kunne være meget sjovt, hvis I derude prøver lidt at krydse af, hvor mange I egentlig kender, eller hvor mange I ikke kendte. Det er jo altid lidt sjovt. Men den første, det er altså tempo. Og det var nok en af de nemme. Altså tempo er jo bare, hvilken hastighed vi løber med. Og oftest så bliver den målt i minut per kilometer. Så når man står og siger, at jeg skal ud og løbe 34, jamen så refereres der oftest til 34, altså 4 minutter og 30 sekunder per kilometer. Og det altså kan man regne om til kilometer i timen. Så for eksempel så er 5 flad, altså 500, det er 12 kilometer i timen. Mm. Ja, yeah. Det var sådan set det. Skal vi gøre det sådan, at vi tager en hver, så tager du en, så tager jeg en? Ja, det kan vi godt. Det er nok meget. Og så hvis man har kommentarer, så kan man jo altid bryde ind. Nå, kan man det? Ja, det er jeg god til. Ja. Så tager du den næste. Yes, det er kadence, og det er altså vores antal skridt per minut, hvor mange skridt vi tager i minuttet. Og det, ja, det kommer vi også ind på et andet tidspunkt, men det er som regel omkring de 180 skridt per minut. Det er sådan lidt en gylden tommelfingerregel, men igen en tommelfingerregel, og det snakker vi om i et andet afsnit. Ja, fordi lige præcis kadence, den går mange veje. Fordi hvad så, hvis jeg har korte ben og lange ben? Og, men I skal bare vide, at kadence er skridt per minut, simpelthen. Ja. Så har vi i forbindelse med kadence, så har vi jo noget, der hedder skridtlængde. Og det er egentlig bare ikke, hvor langt der er fra skridtet af og ned, men altså hvert skridt, man tager, hvor langt det er. Og man kan sige, jo hurtigere man løber, jo længere er ens skridtlængde. Og hvis jeg løber roligt, så ligger min skridtlængde vel nok omkring 1,2 meter. Så det er jo forholdsvis langt, vil jeg sige. Men det er altså et skridtlængde. Mm. Det næste, det er VO2 max. Det er vores maksimale iltoptagelse. Så det er altså vores, eller kroppens evne til at kunne transportere og udnytte ilt under vores træning. Yes. Og det er også der, man kan have nogle intervaller, som hedder VO2 max intervaller. Man kan også have dem både, altså både ved svømning. Nu har jeg dem også i svømning. Det er simpelthen fuld gas over en kort distance. Og man kan sige, at mange gange så plejer vi jo også at se lidt på VO2-maxen, som være næsten en drivende faktor for, hvor god form er man egentlig i. Og normalt så måles den altså i milliliter ilt per kilo per minut. Det er den enhed, vi måler VO2-maxen i. Mm. Så har vi laktat threshold, også kaldes AT-tempo. Det er altså en grænse for altså vores mælkesyretærskel, kan man godt sige, og det er altså det punkt, hvor kroppen ikke længere kan fjerne mælkesyren, vi har i kroppen, hurtigt nok, og det betyder altså, at vi begynder at ophobe det i kroppen. Og det kan godt give sådan en tung fornemmelse og være med til ligesom at lukke kroppen ned. Så hvis man for eksempel har prøvet at sprinte 200 meter, så kan man godt mærke, lige så straks man rammer de her 190 meter, så er der ikke rigtigt. Altså, så er kroppen bare sådan en død fisk, kan man godt sige. Det næste, det er fartleg. Man kunne også sige det på, jeg tror det er svensk måske, hvor det hedder fartlek. Ja, men jeg siger det altså fartleg. Og det er egentlig bare variabel intervaltræning, hvor man for eksempel kan løbe det imellem lygtepæle, hvis man har lyst til det på dagen. Man kan løbe det imellem et eller andet, hver gang man ser en fugl, kan man løbe et interval på 100 meter. Det er sådan en lidt, fugl? Ja, men sådan lidt lystbetonet intervaltræning, kan man kalde det, hvor det ikke er sådan en fast struktur over det. Nej, ikke ja. 10 gange 400 meter. Det er ikke fartlæg. Hvad var det, vi kaldte det sidst? I sidste afsnit? Kaotisk? Nej, det ved jeg faktisk uplanlagt. Ikke. Uplanlagt intervaltræning? Uplanlagt. Nej, jeg tror, det var kaotisk. Nej, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg jo hoppe tilbage og se. Jeg tror, det var sidste afsnit, vi netop snakker om fartlæg. Så har vi hill repeats. Den ligger jo lidt i ordet. Altså, det er bare bakkespurter. Og bare lige hurtigt, jamen så er det jo rigtig godt for styrken i benene, og kan faktisk være med til at virkelig få banket pulsen op, fordi det er ret hårdt at løbe op ad sådan nogle bakker med fuld smadder. Ja, og det er også lidt nogle andre muskler, vi bruger, når vi løber opad med fuld fart, end det er lige ude på den anden vej. Ja.
Ja. Det næste, den tror jeg, I får et kryds ved alle sammen faktisk, fordi det er intervaller. Så det er egentlig bare, ja, intervaller, for eksempel som vi snakkede om før, 10 gange 400 meter med en kort pause imellem, og det er jo bare et eksempel på det. Ja. Så har vi negativ splits, og det er måske nok henne i den lidt svære boldgade, men et negativt split er egentlig bare, at man løber anden halvdel af sin distance hurtigere end første halvdel. Det er rigtig godt at have et negativt split, hvis man løber halvmaraton og maratons nede på de lidt mindre og kortere distance. Der tror jeg bare, der prøver man bare at gå efter max hele vejen og ikke svinge alt for meget. Og det er egentlig for at disponere sin energi bedst muligt. Så i stedet for, at man lægger for hårdt ud og går død, jamen så lægger man et konservativt ud, og så henter man noget af den tid, man har lagt til, altså fordi man løber for langsomt, den henter man så på den sidste halvdel og gerne lidt mere til. Så det er altså et negativt spil. Ja, det kan man sige modsat sig positivt. Altså man vil måske tro allerede med det samme, at et positivt split, at det er ja, et positivt, det vil være godt, men det er så, hvis man så starter omvendt nemlig. Så det negative, vi går efter i den her sammenhæng. Ja, det er sjovt, det har jeg faktisk ikke lige tænkt over. Fordi man vil jo gerne, ja, det er en meget god pointe. Positivt split er ikke godt, negativt split er det gode. Ja. Cool. Næste, det er nedtrapning. Det er jo, at man reducerer sin træningsmængde op til 8 ways. Ja, så man står knivskarpt. Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig, ja. Så har vi recovery run, og den kan man jo lidt oversætte og sige, at det er egentlig bare restitutionstur. Og det er egentlig bare for at fremskyde restitutionsprocessen, så vi lige får noget en lille smule blod med frisk ilt og alt sådan noget rundt i kroppen, så vi ligesom får renset ud. Det er det, recovery run er med til. Ja, så det næste, det er PR, og vi kan også sige PB, som det både er personal record og personal best. Det er jo lidt det samme også igen. Det er ens personlige rekord, så bedste tid på en given distance. Bruger du egentlig PR eller PB mest? Jeg bruger PR. Ja, jeg bruger PR her, men da vi var over i Berlin der var der faktisk ret mange af de andre, der sagde personal best. Og jeg var sådan lidt, hvad betyder PR? Hvor jeg sådan skulle forklare, hvad en PR var til dem. Ja. Så de brugte i hvert fald personal best. Så har vi det næste, det er cross training, og det er egentlig bare træning i andre sportsgrene end lige løb. Så for eksempel cross training kunne være, at så har man lidt cykling, eller lidt, hvad hedder de der, Stairmasters, eller cross-trainer nede i fitness. Så det er egentlig bare, at man supplerer sin løbetræning med en alternativ træningsform. Og det er jo, kunne man sige, kunne være for at minimere den belastning, der er, vi får netop ved de her stød, når vi løber. Mm. Det næste, det er DOMS, Delayed Onset Muscle Soreness. DOMS, det kan man egentlig, jeg brugte det rigtig meget, dengang jeg styrketrænede, fordi der havde man virkelig mange DOMS. Der kunne man have det på første dag og anden dag, og anden dag var altid værre. Og det er egentlig bare ømhed i musklerne efter en hård træning. Ja, og det vil jeg sige, det havde jeg godt nok efter Copenhagen Marathon. Mine lår var jo ikke eksisterende. Og Berlin halv for den sags skyld. Ja, alle længere distancer, der er det som om, det er sjovt nok. Der bliver man lidt mere smadret, hvorimod en 5 km, der kan du løbe dagen efter intervaller, hvis du gad. Mm. Så har vi foam rolling, og det er egentlig et begreb, eller man kan sige en massagegenstand, mange, mange løbere har, og det er egentlig bare en skumrulle, som er med til at reducere muskelspændinger og øge blodgennemstrømning i ben, baller og lår for den sags skyld. Og den kører rigtig, rigtig ondt at bruge, men den er rigtig, rigtig brugbar. Mm. Og det næste, det er hydration. Det er optagelse af væske, så man kan opretholde ens væskebalance i kroppen under træning. Så ja. Det er egentlig bare at være hydreret, kan man kalde det. Ja, jeg tror, det er fordi, jeg kom til at der skulle have stået hydrering. Men okay. Det skal du ikke tage dig af. Sådan er det, når jeg laver tingene. Så har vi glykogen, og det er egentlig bare begreb for kulhydrater, som er opbevaret i vores muskler og lever, som jo vi kan bruge til brændstof under vores træning. Og det er jo rigtig vigtigt at få fyldt op i de her lærer, når vi løber længere distancer. Så jeg havde jo en dejlig tur i Prag, Prag i Polen, hvor jeg bare spiste en masse kulhydrater for at sikre, at mine muskler og lever, de havde opladet så meget som muligt. Og det næste, det er pronation, og det er egentlig i forhold til vores løbestil, eller den måde, vi løber på, kan man sige, det er, når foden den bevæger sig indad.
Det sker egentlig meget naturligt under løb. Det er ikke noget, jeg tænker, man selv lægger mærke til, men det kan være en god idé lige at få det undersøgt, om man har noget pronation i forhold til valg af løbesko, og eventuelt i forhold til, om man skal have en sol i. Ja, lidt støtte. Man kan sige, at det med pronation er jo begyndt nu at komme op igen i forhold til, altså det er jo kroppens naturlige støddæmpende funktion. Det er at pronorere en lille smule. Man kan så sige, at hvis man nu gør det overdrevet meget, så bør man få en sol. Men jeg har for eksempel, og den kommer vi ind på lige om lidt, subnition, altså hvor foden bevæger sig udad. Og det er faktisk de færreste, der har det, men det gør min krop en lille smule. Men ikke nok til, at jeg skal ind og have alle mulige støtteværk. Fordi igen, det er min krops naturlige måde at stødeabsorbere på. Og hvis man ikke har skader eller tendens til at få skader omkring ankler og læge og sådan noget, og måske jo egentlig også skinnebensbetændelse og løbeknæ, er egentlig bare de fleste løbeskader, for det kan jo stamme derfra. Og det har jeg ikke rigtigt. Og man skal også genholde det lidt op med, om man så kommer til at øge distance eller hastighed. Så det er sådan lidt, altså jeg er lidt imod de der soler, men selvfølgelig, hvis man er overdrevet pronation eller submission, så er det en fordel. Ja, og så er der den sidste af dem, det er i forhold til det neutral løbestil, neutral løbesko, som vi måske også har stødt på før. Og det er egentlig bare, ja, løbesko, der er designet til folk med en neutral løbestil. Og jeg har også igen lige lidt pronation, men altså, jeg fik også lavet en løbetest, efter jeg allerede havde løbet 12 km, så kan du kigge. Og så til sidst, når man bliver træt, så er der altså en tendens til, at ens løbestil også, den ændrer sig altså også lidt. Man bliver lidt mere sløv i betrækket, kan man sige det. Man bliver lidt mere lys. Ja. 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 Så har vi kompressionsgear. Og det er egentlig bare strømper og tøj, som er designet til at igen øge blodgennemstrømningen og reducere muskelvibrationer under træningen. Og man kan sige, at det har jeg faktisk brugt en del af. Jeg er så gået lidt væk fra at have kompressionssokker, fordi jeg ikke rigtig kan se ideen i, at man skal klemme foden mere sammen, end den er i forvejen nede i en løbesko. Altså det op i mit hoved giver det ikke mening, netop fordi man kan få, nu har jeg selv døjet med nogle nerveknuder ned i fødderne, så for mig giver det slet ikke mening, at man vil have kompressionssokker, medmindre de er helt almindelige ned i sokken, og så op ad lægen er det kompression. For der synes jeg, det er meget rart, specielt når man løber stærkt, fordi der går musklerne fra at være spændte, når vi er i jorden, til et vægtløst stadie, når vi sætter af, der er de sådan meget løse, til lige efter ramme jorden og blive rigtig spændt igen, hvor der kan kompression jo hjælpe med, at vi altid har sådan en vis form for spændthed. Og det synes jeg er rart. Ja. Men det er slet ikke noget, jeg bruger specielt meget. Og hvis jeg skulle bruge det, er det kun til min læg. Aldrig nogensinde strømper. Og så er der også nogen, der har lavet, jeg tror Lightguard har lavet noget kompression til linden. Det synes jeg var super ubehageligt at have. Og, ja. Men man kan også få det i de der 2XU, hedder det, deres tights, hvor de bare sidder ekstra stramme. Jeg har også nogle fra Aida af, det er faktisk nogle af deres shorts. Men det er egentlig bare lidt ligesom fusion. De sidder til, de sidder stramt, de bevæger sig ikke, mens man løber. Og der er ikke noget ellers sådan kompression på den måde, så dem synes jeg egentlig er fede at løbe i. Men jeg kunne ikke forestille mig at have noget, der skulle sidde og presse på min lænd, imens jeg løber. Nej. Nej. Så har vi, skal jeg tage den næste her? Ja, det tænker jeg. Det er vist din, tror jeg. Så har vi et begreb eller et ord, som er en snot rocket. Og det er egentlig nok noget, som rigtig mange løbere er bekendt med. Det er, hvor man dækker det ene næsebor, så puster man kraftigt ud af det andet. Simpelthen at lave en snotraket. Og det er egentlig for at åbne op og sikre, at alt det væske og snot, man har i næsen, jamen det forlader næseboret, sådan så man kan få en fri gennemstrømning af luft igen. Knap så charmerende, men altså, jeg vil sige, at jeg gør det altså også. Men jeg prøver lige at kigge, er der nogen, der kigger, og så kan jeg gøre det, fordi jeg synes, det er lidt mere pinligt, det der med, hvis der er nogen. Altså, det er jo ikke, det er ikke særlig lækkert. Det er det. Nej, altså ikke. Og man kan sige, altså, der skal ikke være nogen bag en, der skal heller ikke være nogen ved siden af en, og så er der også lidt det der med, at, altså, nu siger jeg det sgu bare, som det er, at det er ikke altid, man er heldig, at den her snot rocket, den har en succesfuld launch. Det kan nu siger jeg det bare. Og det kan altså være, at man kommer til lige at få ramt sit ærme, eller den lige sidder fast på kinden, eller altså, den har man sgu også prøvet. Ved du hvad, hvis man ikke har prøvet det, så det vil næsten sige, at den har alle løbere, som laver snot rockets, altså prøvet. Altså, jeg er lidt sart med sådan noget, så hvis det var, så holder jeg det for mig selv, fordi ja. Det er også derfor, nu tog jeg ind for holdet og sagde det, at det sker. Lad os komme lidt videre. Ja, lad os gøre det. Det næste, det er at ramme muren.
Og det er jo ikke sådan, at man decideret løber ind i en mur, men det er simpelthen, hvor man opnår en tilstand af udmattelse, og hvor man mangler energi. Og det er for eksempel under maraton, jeg lagde rigtig meget mærke til det sidste weekend. De fleste sagde, at det blev mega hårdt efter 30-32 kilometer, og det er også der, man typisk rammer muren. Ja, altså jeg ramte først min mur omkring 38. Der kunne jeg mærke, at nu var min krop energiforladt. Men ved 30-31, der fik jeg kramper desværre. Men det er jo igen, det var også. Det kan være, at vi skal tage det til en anden egentlig. Copenhagen Marathon podcast edition. Nå, anyways. I forbindelse med det her ramme muren og langdistanceløb og sådan noget, der har vi også et begreb, der hedder carb loading. Det er egentlig bare en diætstrategi, hvor at man forsøger at øge indtaget af kulhydrater op til det her race, man nu skal lave, netop for at opbygge kulhydratlagerne i kroppen, eller i hvert fald sikre, at de er fyldt op. Og det gør man 48 timer inden løbstart. Der har man fokus på at spise mellem 10 og 12 gram kulhydrat per kilo kropsvægt. Og så kan man jo regne ud, hvor meget man så skal have på den måde. Så det er jo selvfølgelig vægtbetonet. Så vejer man 100 kilo kontra 50 kilo, jamen så er der jo en faktor der. Altså den på 100 kilo skal jo spise væsentligt mere for at få bygget op. Og det næste, det er elektrolytter. Og det er simpelthen salte og mineraler, der er vigtige for at opretholde en sund væskebalance. Og det er særlig vigtigt, inden man netop skal ud og løbe et maraton, at man har styr på sine elektrolytter, og man har altså væske, mineraler og salt. Nå, men det er også bare ren muskelfunktion, fordi man kan sige, det er jo det, jeg kunne galt. Jeg har ikke nok elektrolytter i kroppen, fordi jeg simpelthen har svedt dem ud under Copenhagen Marathon, så nu begynder min muskelfunktion at svigte, og så kommer kramperne, og det var det, jeg oplevede. Så du sveder simpelthen bare meget? Ja, og det er fordi, at nu skal du skal godt sidde og grine. Folk i god form sveder meget, fordi at det er kroppens naturlige evne til at nedkøle. Ja. Så jeg er bare i god form. Så har vi sorte tånegl, og det er altså ikke, hvor man propper neglelak på, men det er et begreb for neglene, der bliver sorte eller blå, fordi at de under en længere løbetur har fået gentagende stød eller tryk på sig. Og jeg sidder faktisk lige her med tåen oppe, med en, jamen den er sådan meget flot lilla op i toppen, og så toner den lidt ned og bliver faktisk sådan lidt mere sort længere nede. Så jeg har faktisk en sort tånegl lige nu. Og en af de ting, jeg selv gør, jeg har ikke prøvet det før, men en af de ting, jeg selv gør for at undgå det er simpelthen at købe min løbesko i et halvt nummer større, end hvad min hverdagssko er, fordi at ens fødder vil med al sandsynlighed hæve lidt op, særligt over sådan en lang distance, og så er der altså plads til det, så netop der ikke er noget, der kommer til at sidde og trykke på neglene. Så det er et lille tip. Ja, ja, og så skal man også, altså du skal løbe dine sko til, og du skal prøve den inden løbsdagen, så du ved, om din fod egentlig er god til det, fordi man kan sige, at meget af det her, det har også noget at gøre med overdelen, hvordan den folder, når du rammer jorden og sådan noget, i forhold til din løbestil. Så bare fordi der er en, der siger, at den her sko, den er fantastisk, er ikke ens betydende med, at den sidder skide godt på din fod. Men, ja. Jeg har faktisk en, jeg gerne lige vil indskyde med. Det er Runner's Blues, hvis I har hørt om det før. Og det er egentlig efter, når man har lavet for eksempel København Marathon, man har trænet op til det i måske et år, længere tid. Og så har man gennemført sit store mål, og så kan der godt komme sådan lidt en down-periode bagefter. Sådan lidt, nå, hvad skal jeg så? Man kan godt føle sig sådan lidt, ikke deprimeret, men sådan lidt trist til mode, fordi hvad skal jeg så? Skal jeg sætte et nyt mål? Og man bliver sådan lidt, vil jeg overhovedet løbe lige nu? Men det er meget naturligt, at der kan komme sådan en periode efter. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet. Lige så straks jeg løber ind over målstregen, så får jeg, og det kommer vi ind på lige om lidt, så får vi bruger jeg et nyt term. Den følelse får jeg, og så lige efter, så er det bare, okay, nu skal jeg endnu hurtigere. Nu skal jeg være endnu hurtigere næste år. Yeah. Men det var en fin lille en at have med. Så kan jeg tage den næste. IT band syndrome. Og det er egentlig bare en overbelastningsskade på et ledbånd, kan man sige, der løber for hoften ned til knæ. Og det kan altså forårsage en hulens masse smerter på ydersiden af knæet. Og egentlig også stråle en lille smule op i benet. Jeg synes bare, det var lidt sjovt, det hed IT band. Og så er der selvfølgelig skinnebensbetændelse, og det er egentlig ikke en betændelsestilstand som sådan. Man kan godt blive sådan lidt forvirret af, at det hedder skinnebensbetændelse, men det er ikke noget, man kan få penicillin eller noget imod. Det er en irritation, der er kommet i,
eller i skinnebenet, omkring skinnebenet, ved man fx har øget sin distance for hurtigt. Ja, eller hastighed. Hastighed, ja. Ja, det er egentlig bare en overbelastningsskade på en eller anden måde. Ja, for jeg ved i hvert fald, jeg prøvede faktisk at ringe til min læge, dengang jeg havde skinnebensbetændelse, så sagde, kan jeg ikke få noget penicillin imod det nu, når det er skinnebensbetændelse? Og hun var sådan lidt, det er ikke en betændelsestilstand som sådan, det er ikke noget, man kan give penicillin imod, fordi det er en overbelastning. Hun sagde, hvis det er, så kan du komme til en fys, og det er simpelthen det, der kan gøres ved det. Ja. Løber knæ, og det er jo lidt igen, ikke knæ, der løber, men en overbelastningsskade af knæet, og det kan vise sig lidt som ømhed og sådan en brændende smerte ved knæet under løb, og specielt trappegang og knæbøjning. Altså når man skal bruge knæet, kan man mærke, at det er altså ikke helt rart. Det er altså et løberknæ. Jeg har haft det lidt. Jeg havde det sådan lige hen over knæskallen, følte jeg faktisk, at der sad sådan en snor, der gjorde ondt faktisk. Det er sådan lidt underligt, men det gjorde ondt. Jeg har haft det, der hed en løberhofte. Det troede jeg ikke, der var noget, der hed. Men altså det kaldte de jo, dengang jeg havde inflammation i min hoftebøjer. Ja. Så det kaldte de en løberhofte. En løberhofte, der kan man bare se. Det giver også god mening, det er jo relateret til løb, men alle de her skader deler jo samme karaktertræk. Det er overbelastningsskader. Ja. Og får man dem, jamen så drysle ned, tag en pause, tag det med ro og byg stille og roligt op igen. Ja, også ligesom da jeg havde min løberhofte der, det var simpelthen fordi jeg havde inaktive muskler. De skulle styrkes og aktiveres igen, så jeg ved ikke, om I har hørt om det med, at man kan have dovne baller eller baller, der sover. Og det er simpelthen også en af ting, løberne godt kan komme ud for. Ja, specielt for løbere, ja. Ja, at man har svært ved at få aktiveret sine baller, så derfor kan det være en god idé at have lavet nogle øvelser til netop ballerne omkring hofterne for at få aktiveret det. Ja, generelt styrketræning er jo fantastisk værktøj, når man løber, men jeg skal jo ikke sidde og puske jorden. Jeg styrketræner ikke så meget, men jeg ved da godt, at det vil være vejen frem. Men du er også et ung purke nu. Ja, det er rigtigt. Ja. Nå, lad os tage den næste. Yes. Var det mig, du skulle tage den? Det var det. Det ved jeg ikke. Nej, nu tager jeg den. Og du tager. Det var Runner's High, og det var den, Jonas snakkede om før. Den følelse, man kan få, når man lige kommer over målstregen, når man er gennemført, og man bliver bare sådan, yes, hvor er det en fed følelse, det her. Man er helt høj på det, og det er sådan Runner's High. Det kan også være efter en mega fed løbetur, man er bare sådan, yes, hvor var det her bare fedt. Man er sådan, det hele kører bare rundt i kroppen, og man er bare glad. Ja, og jeg tror, jeg har en hypotese, der går på, at man kan blive afhængig af løb. Og det er simpelthen, fordi man bliver afhængig af det her adrenalinkick, eller runner's high, eller hvad for et kick det er, endorfiner, er det jo nok egentlig. Og det er egentlig det, man løber efter. Altså, jeg kan jo mærke, at jeg er så smask nervøs, når jeg står på startstregen. Men når jeg kommer ind over og har løbet et godt løb, jeg er jo nærmest en helt anden person. Altså, også bare, når man kommer ind på en løbetur, så bliver man sgu sådan lidt glad. Det næste, vi har på listen, det er altså cross country, og det er altså ikke på tværs af lande, men det er mod et løb, hvor vi løber på ujævnt terræn, oftest græs, jord og grus. Og jeg prøvede mit første cross country race faktisk nede i Korsør sammen med Bjarke, hvor vi løb på en golfbane. Op og ned af bakker, og jeg skal komme efter, der skal jeg mudderhuller og det ene og det andet. Og det er pisse sjovt. Så har man ikke prøvet et cross country løb, så kan det kraftigt anbefales. Og nu kommer jeg til at tænke på det der med, hvor vi snakkede om løb med Marley Canicross, var det ikke det, det hedder? Jo. Løb med hunden? Jo. Ja, så det er også noget, det er sjovt, som du har det med at proppe ekstra ord ind på min liste. Nå, ja. Men ja, Canicross, ja. Det er noget, jeg bliver ved med at sige det. Jeg skal have fundet et løb, Marley og jeg, vi skal deltage, fordi det skal jeg simpelthen prøve. Og det er også på mudderbaner og græs og sådan lidt. Ja, Marley og jeg blev faktisk inviteret af nogen inden fra Instagram sidste gang, vi var i Jylland til at komme og løbe med. Mm. Men der passede det bare ikke ind, men det kunne jo være, at vi skulle prøve det af. Ja, det skal vi da. Vi har Marley, og Marley kan lide at løbe, vi kan lide at løbe, så det er jo en win. Det næste, det er track and field, og det er ikke mig. Du må gerne tage den. Nå, jeg tager den så. Men det er altså en sportsgren, hvor det omfatter forskellige discipliner inden for løb. Men her er det både hop og kast, og det de ligesom har til fælles, det er det hele, det foregår på en atletikbane. Short nok track and field. Så det er, hvad track and field er. Det er bare forskellige discipliner på en atletikbane. Ja. Yeah. Så er der roadways, som også lidt siger sig selv. Det er simpelthen en konkurrence, der foregår på offentlige veje. Ja. Yeah. Det er jo oftest dem, jeg løber. Altså jeg løber primært road races. Yeah. Så kan man jo løbe baneløb. Det er jo en anden ting. Det er jo så bare konkurrencer eller løb på en atletikbane. Og ikke forveksles med track and field, som var forskellige sportsgrene, men en helt almindelig race på en
på en bane. Det er jo bare et track race. Mm. Jeps. Så har vi pacing. Pacing er et begreb, der dækker over at opretholde en ensartet hastighed under et løb for ligesom at optimere ydeevne og sikre, at man egentlig bare rammer de tempoer, man skal. Og man kan jo være en pacer. Det har vi oftest i store maratonløb, hvis det er tilladt, at de ligger egentlig bare. Det eneste formål, de har, det er ikke for at vinde, men det er at løbe en bestemt hastighed hele vejen op til 25-30 km, hvorefter de så hopper ud af løbet, og så er de egentlig sat de andre løber op til at få en god tid, eller løbe en rekord. Ja, det er som regel dem, der løber med en ballon, og så kan man bare følge efter ballonen. Ja, ikke i elitefelter, men jeg forstår, hvad men i almindelige motionsløb. Ja, ja, det er rigtigt. Der var nogen, der løb hele vejen med en ballon. Det kan de også. Det er fartholder, ja. Det er en pacer. Okay. Det er du ret i. Det næste, det er strides. Den har vi egentlig snakket om i et af de andre afsnit, men det er korte, hurtige løbe, sprinter, spurter, hvor man som regel lige tager f.eks. 30 sekunder. De første 20 sekunder øver du farten stille og roligt, og det sidste, du skulle lige op og kysse topfart de sidste 5 sekunder, og så ned i fart igen. Så kan jeg se, at jeg har været så god, at der kommer nogle af de samme her i mit dokument. Men det næste, det er DNS, og det står for Did Not Start. Og det har vi faktisk gjort. Det har jeg i hvert fald gjort. Det har jeg også gjort. Har du også gjort Lissabon. Det? Nå ja, det er rigtigt. Ja. Vi skulle have været nede og løbe Lissabon halvmaraton, men fandt ud af, at flybillet og hotel, så ville de blive svimlende mange tusind kroner. Ja, så det gad vi ikke. Så det gad vi ikke, og billettens indgangspris var ingenting. Men Did Not Start er altså bare at tilmelde sig til et løb og ikke stille til start. Og det kan jo være, i vores tilfælde, økonomiske årsager. Det kan være skader, sygdom eller andet. Der er jo kun fantasien, der sætter grænser for, hvorfor man ikke stiller til start. Og det næste så er DNF, Did Not Finish. Så det er, hvor man egentlig starter sit løb, men hvor man ikke kommer over målstregen. Og jeg har set det en del gange, især ved konkurrenceløber, hvor de har tænkt sig at komme ind i et bestemt pace, slå deres PR eller PB, personal best, og de finder ud af, hey, det kan jeg ikke i dag, og så stopper de simpelthen, fordi de ikke får den tid, de gerne vil have. Men det kan også være, at man får en krampe, eller man får ondt i knæen, eller et eller andet, man simpelthen er nødt til at stoppe undervejs. Ja, ja. Jeg vil sige, at de her to, DNS og DNF, der er DNF klart den værste. At ikke at gennemføre af en eller anden årsag, det er oftest skader. Altså det, eller hvis man har et hårdt løb, altså lad os sige, man løber et maraton, og man kan godt se, okay, det er sgu ikke min dag. Der kan man måske overveje, er det bedst, det bare stopper nu, fordi så har jeg mulighed for at restituere hurtigere, eller skal jeg virkelig løbe den her hjem, og så have 2 ugers pause, for eksempel. Mm. Altså, så det er jo også, det er lige på den distance, kan jeg godt forstå. Jeg har personligt aldrig nogensinde lavet en DNF. Jeg har altid færdiggjort alle mine løb, også selvom jeg efter 2 kilometer på en 5'er kunne se, okay, det her, det er sgu et shit show. Jeg kommer sgu ikke i mål til en god tid. Så jeg skulle løbe ind alligevel. Ja, altså der er nogle flere ting, jeg tænker, vi godt kunne have proppet på i dag, men jeg tænker måske, det kommer til at være i næste afsnit, hvor vi netop skal snakke omkring det med gear til løb og løbeure og gadgets og meget andet. Der kommer også noget med stryd og så videre, som jeg tænker, vi måske også kunne have med i dag. Men jeg tænker, vi deler det op, og så kommer vi ind på det i næste afsnit. Ja, det kan vi godt sige. Ja, skal vi ikke det? Jo, jeg er desværre kommet til at lave lidt en kluderkage og tage lidt af de samme med. Men det her, det var ikke 50. Måske var det med alt det, jeg fik proppet ind undervejs. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Ja. Jeg tror, om vi har ramt omkring 40 forskellige termer, ord, begreber, som løber og bruger. Normalt så har vi jo en lille opsummering. Mm. Det har vi ikke i dag, fordi så skal vi egentlig bare gå alle ordene igennem. Men vi har altså kommet med en masse begreber til løb. Og det kunne være meget sjovt, hvis I har tjekket af og ser, hvor mange I egentlig ikke vidste, så må I meget gerne sende Kirstine og jeg en besked på Instagram. Mm. Jeg synes i hvert fald, det kunne være lidt sjovt, hvis I derude sidder og, nå, DNS, det vidste jeg slet ikke, det var en ting. Men. Og vi kan jo lige tage en lige på falderæbet. LSD. Mm. Det er sjovt, jeg faktisk ikke har taget den på. Men det står jo for long, slow distance, som egentlig bare er et begreb for vores ugentlige, lange, rolige tur. Men den synes jeg bare er sjov, fordi LSD jo også kan være en knap så god ting, og relativt ulovligt også, kan man sige. Så
Ja, den, der fik I lige en på falderevet, men som Christine siger, næste afsnit, det giver til løb. Jeg glæder mig, fordi der er godt nok meget, mange forskellige ting, man kan have. Jamen jeg, har personligt i hvert fald fire ting, jeg godt vil nævne næste gang, som man ikke skal eje. Ikke skal som eje? Som man ikke skal eje. Ellers så skal det være et afsnit for sig selv. Ja, fordi jeg har set ting, folk både reklamerer med, som man virkelig bare ikke bør eje som løber. Men det kan I høre mere om i næste afsnit. Det var altså løbetermer, løbeord, en lille løbeordbog. En lille ordbog, ja. Som I ikke kan slå op i, men I kan lytte til den igen. Jo. Ja. Ja. Tusind tak, fordi I lyttede med, og så ses vi i næste afsnit. Ja. Hej hej.